TV kommer meget tæt på under kampe og bagefter kampe. Hvordan er det at se sig selv i TV bagefter? Jamen, i starten var det selvfølgelig meget specielt at være i medierne. I dag der har jeg vendt mig til det. Altså, når jeg går på gaden i Danmark, så kender alle mig, og man er tit i medierne, tit i fjernsynet osv. Det vender man sig til, men det er da selvfølgelig specielt. Man skal jo tænke meget over, hvordan man gebærder sig i det offentlige rum. Altså, jeg kan ikke bare lige tælle mig at tage mig fuldstændig tosset ud i byen, fordi det er der jo rigtig mange mennesker, der ser, og der er også nogle blade, som følger med i det osv., så det skal man passe på med. Men hvordan har du det med at blive eksponeret så meget som træner, i den rolle som træner, på banen eller uden for banen? Jo, men det vidste jeg jo, da jeg sagde ja til at træne det danske landshold. Der vidste jeg godt, at der er en enorm eksponering omkring det hold der, og man kan bare se her til EM i december, vi lige har spillet, der var der altså akkrediteret 300 mediefolk til det mesterskab, som bare fulgte hver eneste bevægelse, jeg lavede som træner. Og det vender man sig jo til, at man bliver både rost og kritiseret. Det er bare en del af det af det. Og du skal være klar til en kommentar lige bagefter, du skal reagere så hurtigt, og så er det lige ved at fyre nogen lige efter en kamp. Hvordan... Jamen det er jo selvfølgelig en træningssag, det der med, at man er fuldstændig op at køre og følelsesmæssigt, og måske også lidt gal over kampen og så videre. Alligevel er man nødt til sådan at komme ned på jorden og få sagt nogle fornuftige ting. Det kan være svært. Jeg synes, det er rigtig svært lige efter kampen, fordi der er så mange følelser i spil. Det kan også være utrolig svært at overskue en kamp, lige når den er overstået. Hvilke afgørelser har du det sværest ved at tage som træner? Jamen, jeg synes ikke, der er nogen afgørelser, der er svære end andre. Det er klart, når man skal begynde at sætte folk af holdet. Hvis man skal spille, hvis man skal til et OL, og der er nogle spillere, som har kæmpet 4 år af deres liv på at blive klar, og så alligevel blive sorteret fra i sidste øjeblik, det er menneskeligt meget hårdt, men det er jo en del af mit job. Og det er måske nok der, hvor det er sværest. Det er lige op til for eksempel et OL at sætte folk af. Det er rigtig svært. Tager du nogle menneskelige hensyn i den forbindelse, eller er det kun håndbold? Ej, jeg tager ikke nogen menneskelige hensyn. Jeg tager selvfølgelig hensyn til, hvordan jeg formulerer budskabet til dem, at de ikke skal med. Men jeg går efter at stille med det stærkeste hold, og der kan jeg jo ikke begynde at kigge på, om folk er kede af, at de ikke kommer med og så videre. Altså, der er det hold, der drejer sig om, og der tager jeg beslutninger ud for det. Hvad sker der så, når du giver din besked om, de skal ikke med, de skal hjem? Jamen, så er der jo nogen, der bliver meget sure, og der er nogen, der bliver kede af det, bryder sammen og græder og så videre. Altså, det er meget forskelligt, hvordan de reagerer. Jeg oplever selvfølgelig meget det der med, at så gider de måske ikke at spille på landsholdet den næste periode, men for heldigvis så er der mange af dem, der kommer tilbage igen. Hvordan er så din situation i øjeblikket med holdet? Hvordan er holdet? Jamen, jeg synes faktisk, det ser spændende ud. Vi er jo lige på nummer 4 her til EM i Danmark, og vores næste mål, det er at komme med til VM i Brasilien her til december, hvor vi arbejder meget hen på at få en medalje der, og så er det helt store mål, det er OL til næste år i London, hvor vi gerne skulle op og helt sikkert vinde en medalje. Du skal selvfølgelig vinde OL eller andet i OL. Hvad vil du ikke ofre for at blive olympisk mester? Hvad jeg vil ofre for at blive olympisk mester? Hvad du ikke vil ofre? Hvad jeg ikke vil ofre? Jeg vil sige min familie og mit eget helbred, og der er selvfølgelig mange ting. Det der med, man vil ikke ret gerne ofre nogle mennesker, som hvad skal man sige, bliver hårdt ramt af nogle beslutninger, jeg skal tage. Det vil jeg ikke ret gerne, men så vil jeg gå rigtig, rigtig langt for at blive olympisk mester. I denne weekend så har du været på Færøerne. Hvordan har det så været det? Jamen, det har været en fantastisk oplevelse. Nu er det 4. gang, jeg er her, og jeg synes, det er lige spændende hver gang at komme til en helt anderledes natur og nogle fantastiske åbne mennesker. Det oplever jeg. Og den træning, jeg havde i dag med herrelandsholdet, var også en rigtig, rigtig god oplevelse, hvor man ser den der mentalitet, som der er heroppe, hvor at man offer sig for alt. Altså, det er meget imponerende, når man kommer fra Danmark af, hvor jeg synes, at der er nogen, der sådan er lidt forkælet i forhold til deres sport. Der må jeg bare sige, at dem heroppe, de yder altså en fantastisk indsats. Ja, Jan Pøtlik, mange tak, fordi du kom her, og held og lykke med dit arbejde. Tak skal du have.